Hi guys, it's Paulinho here. I'm here to wish you Merry Christmas and hopefully you have an amazing time with your loved ones, alright? Cease. Happy Christmas, kids. I hope you will have a nice time with your families and you will enjoy all the gifts you will find under the Christmas tree. Hi guys, it's Ovie Ejaheri. I hope you guys have a Merry Christmas this year. For me, of course, this is my first time in Denmark, and I hope it's a snowy Christmas for everyone. And have a happy New Year. Of course, it's a great time to spend with your family, and I hope it's a really enjoyable time. Goddag. Glædelig jul til alle sammen, og jeg håber, I får en fantastisk aften og et godt nytår, og så ses vi i det nye år. Hallå allihopa! God jul! Hoppas ni får en väldigt trevlig jul tillsammans med familj och vänner och ta hand om varandra. God jul! Ta hand om varandra og ha en rigtig dejlig jul. Hej. Jeg vil gerne ønske dig en rigtig, rigtig glædelig jul. Jeg håber, at du får en god tid sammen med din familie og dem, du holder af. Jeg håber, at du får de ting, du ønsker dig. Her er der i hvert fald en lille gave. I gaven, der følger der jo et års kontingent med til din klub, hvor du kan tage ned og spille fodbold. Det håber jeg, I får indløst. Fodbold giver så meget glæde, det giver i hvert fald også rigtig meget glæde. Og du giver også glæde, fordi du kommer og støtter os. Det er vi rigtig glade for. Rigtig glædelig jul.